Jesper, hvad betyder sådan en træningslejr her for dig og holdet? Det betyder, at vi i god ro og mag kan arbejde med de ting, vi gerne vil blive gode til som hold på. Og så kan vi komme tættere på hinanden. Vi kan få et godt indtryk af de nye spillere, som vi ikke kender så godt. Vi kan få et godt indtryk af, de kan måske få et godt indtryk af mig, dem der ikke kender mig så godt. Vi kan få brugt tiden, uden at vi nødvendigvis har en bagkant. Vi kan bruge tiden på at komme rundt om flere spillere, end vi nødvendigvis kan i hverdagen, fordi vi ikke skal så meget andet her, end selvfølgelig fokusere på at blive dygtigere sammen. Og det er jo fedt. Ja, hvor nu har I kørt med dobbelt træningspas derhjemme. Ja. Hvordan er i forhold til load hernede? Er det samme niveau, eller...? Ja, altså nu har vi faktisk lige taget en træning af i dag. Vi synes, at spillerne har arbejdet rigtig godt hernede, og i går var der kamp. Og dem, som ikke var tilsagt kampen i går, de fik et rigtig godt træningsload i går. Og skulle så have det igen i dag, og der er grænser for, hvor meget man kan blive ved med at tære på de samme kræfter, eller på de samme spillere. Og mange af dem skal også spille nu her næste gang. Så derfor så er det klart, at der skal vi også give dem gode vilkår for at lykkes godt. Nu havde vi en kamp i går, hvor nogen fik muligheden for at spille, og så kommer vi til at få en kamp her, hvor der bliver noget plads til andre. Så vi skal dosere det rigtigt. Det skal også være sådan, at vi skal ikke træne mere, end at vi kan tillade os at være krævende på den kvalitet, vi gerne vil have ud af det, når vi træner. Og hvis spillerne hele tiden går på banen meget trætte og ikke med et kraftunderskud, jamen, så kan vi ikke heller være ordentligt efter dem på den kvalitet, de leverer ud på banen. Og det, der er vi nødt til at holde standarderne op i vores træning. Mm. Men der er to testkampe tilbage. Ja. Hvordan skal I så bruge dem? Nu siger du, der kommer nogle nye spillere, eller nogle andre spillere i spil, ja, mod Halmstad, og ja, så er der den sidste mod Viking. Ja. Hvordan skal I, altså... Ligesom vi har brugt det indtil nu. Mm. Altså, vi har en plan efter, hvad vi har nået indtil nu, og spillerne ved udmærket godt, hvad vi gerne vil med de forskellige ting. Og der bliver sat mere og mere på, og mere flere ting skal nu sætte sammen, sådan at spillet samler sig bedre i en helhed for os. Og det er klart, at det skal vi bruge kampene på. Kamptid, det er jo værdifuld tid. Fordi det er jo der, vi skal afprøve tingene, hvor vi ikke bare kan gå ind, og jeg kan gå ind og blæse en flot og stoppe og så rette tingene til. Så det er super vigtig tid for os, og det er der, vi drager gode erfaringer. Og dem skal vi selvfølgelig bruge bedst muligt i kampe der. Og derfor så er det også vigtigt, at vi, apropos dosering før, ikke kun tænker på at fylde mængde på dem, og ikke kun tænker på at fylde kvantitet på dem, men også giver dem gode vilkår for at lykkes med de ting, som beder dem om i kampen. Ja. Hvor langt er I nået i forhold til det spillemæssige, og det som, altså der, hvor du gerne vil have holdet står den 19. februar mod Horsens? Ja, der er vi jo nået små 4 uger, kan man sige. Jamen, vi er nået et godt stykke. Vi så i går, at spillerne kan spille 90 minutter i en højintens kamp mod et hold, der egentlig skifter det meste af deres hold. Så de spiller op mod friske spillere hele tiden. Det var godt til os. Det gjorde kampen hård fysisk, men de krav, der blev stillet der, kunne vi faktisk godt honorere det meste af tiden. Det giver en sikkerhed for, at spillerne fysisk er i stand til at spille 90 minutters fodbold på godt niveau. Så der er vi. Den kan vi lukke ned. Så har vi noget omkring sikkerheden i de måder, vi gerne vil gribe spillet an på. Der er vi lang vej. Vi har bygget noget på. Noget af det så fornuftigt ud. Noget af det skal vi blive væsentligt dygtigere til. Men det vil også bare være mærkeligt, hvis vi kunne komme og så træne i 20 dage. Så er det hele... Altså, vi starter vel den 11. for alvor med træning. Mm. Og hvad har vi i dag? Den 4. eller sådan noget. Ja. Så 24 dage. Noget der mener om det. Ja. Det vil være mærkeligt, hvis vi bare lige kunne komme og sætte det på. Og så var det hele... Så kørte det bare. Mm. Jeg synes egentlig, vi har nået et godt stykke vej. Jeg synes, vi er nået sådan pænt derhen af, men ved også godt, at der skal meget stadigvæk til. Og det er også det, vi bruger den her træningslejr til. Det er for de detaljer, for den struktur på plads, som spillerne skal læne sig op af og hjælpe hinanden med, når det er sådan, at det er svært, at man møder modgang i kampe, for det kommer vi jo til. Mm. Så det er jo det, vi skal, arbejde videre på. Og det tager noget tid, ja. Og det accepterer vi. En af de spillere, som har imponeret mig, det gjorde han sådan set også i efteråret, men nu i en
på en lidt anden position, end han har spillet tidligere. Det er Mathias Greve nede på den her ene af de to sekser. Hvordan kan det være? Han er ikke imponeret dig, eller hvad? Ja, jo. Kan du fortælle lidt om, hvorfor du ser ham i den rolle, og hvad det er, der gør, han kan udfylde den så godt, som han gør? Jeg noterede mig i efteråret, hvor jeg stod på sidelinjen og så Brøndby spille udefra, at Greve var en af dem, der var inde i en positiv udvikling. Og det var på trods af, at det var i et svært forløb, hvor holdet jo nogle gange ikke rigtig formåede at få det greb om kampene, som man nogle gange har haft tidligere, og havde det lidt svært også resultatmæssigt. Og jeg må bare konstatere, at i den her opstart her, der har han spillemæssigt virkelig lagt fornemt for land. Og han er en spiller, der har et stort bevægerum, der er i stand til at bevæge sig på store områder, og være en, der kan noget, sådan lidt en hybrid spiller i spillet. Dels kan han være med til at sikre dig en god defensiv stabilitet, dels så kan han også være med til at føre dit spil videre, fra at du gør spillet op lidt længere tilbage i banen, til du kan drage det længere frem og tage det lidt længere frem i banen. Så han er sådan en spiller, der er sådan lidt en hybridspiller i vores midtbanelede, en som der faktisk ikke er så mange typer af. Mm. Så derfor så er han jo en, der kompenserer nogle af de andre typer, vi har vældig godt. Ja. Ved at kunne nogle, altså måske være måske lidt mere komplet end flere af de andre. Og jeg må sige, at han har været stærk indtil nu. Ja. Kan du også sætte lidt op på til hans fortsætning? Ja, han skal bare fortsætte. Hvad hedder det? Kan du sætte lidt ord på de to nye, Rasmus Lauritsen og Frederik Winther? Altså, hvad kommer de ind med, og hvad er det for nogle, hvad er det for nogle huller, der har været efterladt efter at Rosted og Maxø er skiftet? Jamen, der har været efterladt selvfølgelig, det har været to stærke karakterer, der går ud. Maxø naturligvis anfører, Sigurd en virkelig pålidelig og en god spiller, der ikke altid heller har nydt den kredit, han har måske haft fortjent. Men først og fremmest, så er det jo vores to mest erfarne stopper fra tidligere, der er gået ud. Og der har vi så med Rasmus fået en, der har erfaring fra en lidt anden vej end andre. Det er en spiller, der har spillet i fjendtlige miljøer i Kroatien på udebane, svære udebaner. Det er en spiller, der har spillet mange europæiske kampe. Det er en spiller, der har taget en anden rute, end der er gængs i fodboldverdenen. Ja. Jeg kan selv huske ham ganske tydeligt, da han kom til Vejle fra Skive, hvor jeg også var træner i Fredericia, og vi mødte dem mange gange. Og jeg lagde mærke til den udvikling, Rasmus gennemgik der. Så kom han jo til Norrköping og gjorde det så godt, så hurtigt, at han blev interessant for andre klubber end så i Zagreb, og det siger mig jo, at han er villig til at tørre at tage en udfordring op, også der, hvor den måske kan virke ustabil og virke utryg. Og det er jo nogle gange det, Brøndby er. Det er en udfordring, hvor man ved, at man spiller for en fjendtlig miljø på udebaner, og hvor man spiller for en krævende fans, der gerne vil, at man skal opfylde de målsætninger og drømme, de selv har, og det er kun godt. Men der er han i hvert fald en, der har den ballast i forhold til at spille med det. Ja. Frederik kender jeg fra U21-landsholdet, og hvor Frederik bare viste over de halvandet år en virkelig støt udvikling. Han startede med egentlig at være en, der startede ude for os, og blev valgt lidt fra på nogle af de første kampe til at være en markant spiller, og være en, der var fast i startopstillingen. Og han runder ligesom vores stopperfelt bedre af. Han har venstrebenet, det har vi ikke andre, der er. Han er en spiller, der er enormt dygtig med bolden. Og tør at bevæge sig højt op i banen, også med bolden. Hvilket kan frigive energi længere frem i banen, og også kan frigive rum længere frem i banen. Og så er han en spiller, der udvikler sig også på de defensive felter. Vi ser også i går, han er omhyggelig med sin positionering og vel forberedt. Og allerede der spiller han jo rigtig godt ind med de andre, på trods af, at det er anden dag, han er sammen med dem. Ja. Og vi ser også, at han både på duelspil og hans forudsenhed faktisk har taget nogle skridt også defensivt. Jeg kan også have været nede og besøge ham nede i Augsburg i sin tid, der var en U21-landstræner, og også set, hvad det er for et miljø, han kommer fra, hvor, altså, hvad det er, han
træner med, og hvad det er for et niveau, der bliver trænet på og spillet på i Bundesligaen, hvilket er. Det er meget, meget højt niveau, og det har han været i udkanten af. Og det er også derfor, han kan lande her. Ja. Men jeg ved godt, hvad han bliver matchet op imod i hverdagen. Ja. Jeg har været dernede, så det vidste jeg godt, var et niveau, der kunne være gangbart her. Og så bare lige for at runde den sidste tilgang, selvom han har været her i længere tid end de andre i Håkon. Ja, han har været her i lang tid. Ja, det føles sådan, ikke? Han har spillet alle tre træningskampe. Ja. Men hvad er... Han har spillet mest som 10'er, men jeg ved ikke, at de ligger jo også og bytter lidt deroppe. Så hvad er det han bringer til det her Brøndby-hold? Jamen, der har du igen en spiller, som har noget andet end den pulje af midtbanespillere, som vi egentlig kiggede på, at vi havde i forvejen. Her er en spiller, der måske peger længere op i banen mod det afsluttende spil. Der måske er en spiller, der også med sin fart og sin bevægelighed kan nå andre rum på banen, end dem vi har i forvejen, og kan true modstanderne andre steder på banen, end vi ellers ville kunne. Og der er han jo et rigtig godt bidrag til den dygtige gruppe af midtbanespillere, vi har i forvejen. Og der er han jo en spiller, der også gennem sin bevægelighed kan skabe plads til andre på banen. Og det skal han også være en spiller, der skal bruges til. Så har vi set lidt forskellige spillere bære anførerbindet her i preseason. Du skal jo finde en ny efter Andreas Marksø, som har båret det de sidste par år her. Hvad er det for nogle ting, hvad er det for nogle kvaliteter, du kigger efter, når du skal finde de nye anfører? Jamen, jeg kigger efter, det er en, der i hverdagen kan levere et eksempel, som andre kan kigge på og føle sig inspireret af og se, er det ambitiøst? Er det noget... Er det noget, der kan trække folk med i den retning? Den måde, man agerer på i hverdagen. Så kigger jeg selvfølgelig på, om det er en spiller, der er villig til og i stand til at hjælpe sine holdkammerater. Og i stand til at orientere sig i gruppen om at være en spiller, der også, uden at man behøver at sige det, vi kunne fornemme, hvad der sker. Og som vi som trænergruppe selvfølgelig også kan få nogle input og indspark fra. Og så kigger jeg efter en spiller, som det vil være naturligt også kan tale på andre spillers vegne, også nogen, hvis røst måske ikke altid er så stærk og trænger sig stærkt igennem. Det vil også være det, jeg kigger på. Ja, og det kan du sådan se på tætteste hold her på sådan en træningslejr. Bare en ting er det på banen, på træningsbanen i kamp, men også hvordan spillerne er. Ja. Indbyrdes, når de bare har fri, eller hvad? Ja, men det er jo ikke sådan, at vi står for nul. Ah, nej. Vi har en god idé om, hvem det kan være, og hvordan det skal være. Og så er det selvfølgelig også noget om, hvad har vi idé om, hvad vi godt vil se inde på banen. Men oftest er det jo ikke kun inde på banen, vi kigger efter, hvad en spiller har af kvaliteter. Så er det også sådan, at det er jo også sådan en tid, hvor en markant anfører er gået ud og efterlader sig et tomrum. Af personlighed og en tomrum af ansvarlighed og så videre over for gruppen. Og der er det jo også med at se på, hvem er så villig til at gå ind og tage noget af det, uden at de behøver at blive skubbet derind. Og hvem vil vi egentlig gerne skubbe lidt til at gå derind og tage nogle af de ting, der ligger der. Og hvem kan vokse i det. Og det er også det, sådan noget, vi skal prøve at kigge på her. Ja. Inden vi beslutter, at vi har en god idé, og vi har en pejling på, hvad det er og hvordan det er. Men hvem det skal være, og så videre. Men det skal også være en, der har berøringsflade med mange dele af den gruppe, som sådan en spillergruppe her. Ja. Det er også vigtigt. Og når man udpeger en anfører, så plejer man i hvert fald også at udpege sådan en anførergruppe. Ja. Det tænker jeg også, I er i gang med så sideløbende. Og hvad er det for en mix af spillere, man gerne vil have i sådan en anførergruppe? Ja, der vil man jo gerne have en repræsentation af alle spillere. Det er klart. Ja. Brøndby er en international trup med spillere mange steder fra. Det skal gerne være sådan, at hvis spillere føler sig utrygge ved at gå til træneren eller cheftræneren, så er det vigtigt, at de så i det mindste kan gå til en, som de kan betro sig til at kan gå videre, om ikke andet. Vi håber selvfølgelig altid på, at vi signalerer en åbenhed og en tilgængelighed. Sådan, at spillere ikke går og er bekymret for noget hverdagen, de ikke tør sige til os. Det vil ikke være mit ønske, at det er sådan, de opfatter det. Men derfor kan det godt være, at der er nogen, der har behov for at betro sig med noget til nogen, som,
som de måske ikke tør bringe i første omgang til træneren, så ved hvad det kan komme af den vej. Ja. Selvfølgelig fordi man vil det bedste for. Jeg har lige et sidste spørgsmål, inden Thomas kommer og river dig væk. Men ja, I har jo to masterclass-spillere også med på, ja, på den her træningslejr. Kan du ikke fortælle lidt om? Jeg tænker, der bliver flere. Nogle, ja, er bare det har I, men nogen, der officielt stadigvæk er U19-spillere i hvert fald. Ludvig og Nati, ikke? Hvad betyder det for dem at ligesom være med omkring sådan en træningslejr? Hvordan ser du fødekæden fra masterclass til de kommende år? Jamen, jeg håber, at det betyder for dem, at de får et rigtig godt indblik i, hvad er det, det kræves ud på fodboldbanen. Jeg håber, at det betyder for dem, at de føler sig velkomne, når de kommer op og træner, at de har et godt kendskab til spillerne, finder ud af, at de er ikke så slemme. Mm. Men også, at det selvfølgelig ikke er dem, der er toneangivende i de ting, der skal ske på banen. Og sådan. Det vil ikke være naturligt i første omgang. Så håber jeg, at de finder en tryghed i, at bevæge sig her, hvor de kan få lov at udfolde sig, uden at de bliver holdt nede af, at de er de yngste osv. Mm. Men selvfølgelig også skal kunne klare de krav, som det kræver spilmæssigt. Ja. De krav, det kræver at være en del af sådan en gruppe her, uden at de bliver sådan nogle satellitter, der ikke ender med at være inde i kernen af gruppen. Ja. Så det håber jeg selvfølgelig, at de får ud af den her tur. Vi får rigtig meget ud af at se, hvordan agerer de, hvor meget kan vi forvente, hvor lang tid kan vi regne med, at der går, før de vil være i stand til at spille på seniorniveau for Brøndby. Og der er det jo en rigtig god mulighed her for at få kendskab til det. Det er også spillere, der har en anderledes hverdag end vores andre spillere. De har skolegang, de skal passe osv. Så det er en rigtig god anledning til at få set hinanden lidt andet. Vi kan se, at der er en, der springer ret langt frem her. Jamen, så kan det godt være, at vi skal til at gå ind allerede nu og kigge på, hvordan gør vi så, hvis vi skal stykke et forløb sammen, hvor vedkommende skal træne mere med os. Hvad der er plads til. Altså, sådan er det også. Så det er rigtig givetigt, at vi har dem med. Ja. Og fødekæden fra masterclass, hvordan ser du den sådan til de kommende år? Jamen, jeg synes, det ser rigtig godt ud. Jeg har jo noget kendskab fra tidligere erhverv også, som 21 landstræner, og ved nedad, hvilke spillere, hvordan de er sådan, der, hvor de er årgangsmæssigt. Hvordan de er blandt dem, man har kigget på, ser bedst ud der. Og der synes jeg egentlig, at Brøndby virker til at være godt rustet til de kommende år her med spillere, der kan komme op. Fedt. Spændende. Og ja, held og lykke med resten af træningslejren og de to resterende kampe. Og så ja, er vi klar til at give den gas den 19. februar. Det kommer vi til at være.